Nå, Jakob, eller hej for forresten. Hej. Hej, hvad? Hvad afsnit er det, vi er på nu? Ja, for helvede. Er det ikke 18? Jo, jeg tror, vi er kommet til nummer 18, er vi ikke det? Jo. Eller 19. Eller så er det kan jeg simpelthen ikke huske. Ved du hvad, vi lægger den op, og så kommer afsnittet I kommer til at få at vide, hvad det er for et afsnit. 18, 19 og 20. Nej, Det bliver sådan noget. Nej, det gør vi jo aldrig. Det bliver en 18. Vi gør jo aldrig sådan. Vi har jo totalt styr på tingene. tingene. Vi har helt styr på det. Velkommen til Gilleleje Vestegn, er det her? Er du sikker? Ja, det er det. Det er Vestegn. Det er Gilleleje Vestegn. Det er jo her, hvor at, nisserne blev opfundet. Det må man sige. I 1912. Ja, først så vi på alligatorer og krokodiller. Vi er enige om, altså her er nisserne opfundet, ikke? Du kan se huset derovre. Det er Gillelejes svar på nissernes paradis. Ej, det tror jeg ikke. Der er mange, der bedre har hygget sig, ikke? Altså, det må man sige, altså, og jeg tror sgu også, men altså nisser er jo også nogle små liderlige svin. Det må man ikke sige. Det sagde jeg ikke. Ja, det gjorde du faktisk. Ja, det gør jeg faktisk. Men, klip det ud. Ja, I klipper det ud. Hør ikke efter, hvad jeg sagde. Det, der kommer til at ske... det lød fedt. Der smuttede den lige et øjeblik for mig der. Fordi lige om lidt, så er der 1. juni på skemaet. Jeg tror nok, det kan. Og i den forbindelse er det sommer. Det er ude på den anden side af vinduet, tror jeg, der stod en 3-24 grader, gør det ikke? Det tror jeg, det gør. Jeg har det i hvert fald varmt. Ja, men jeg har det dejligt. Men også varmt, men dejligt. Men jeg kan godt lide sommer. Altså, sommer har det bedst. Og når nu det er sommer i det her område, så er der jo fest og glade dage, og strand og sommer, og jeg ved ikke hvad. Grill, og jeg skal komme efter dig, ikke? Altså, på et tidspunkt her, en gang i juli måned, så er der bakkefest i Gilleleje. Der er vi jo. Der kan I finde os om lørdagen. Men der er også en masse fed musik. Så kom ned og se noget fed musik nede på bakkefestpladsen, som er nede ved Gilleleje her. Hvorfor har vi har en lige i baggrunden her? Vi har lige en deltager i baggrunden. Har vi det? Nå, ja, det går i min hund der med det. Det er fedt. Jamen, sådan er det at sætte mig live. Vi sender ikke live. Nej, det gør vi selvfølgelig ikke. Men ude og optage ude i det virkelige liv. Ja, sådan ser jeg ud uden briller. Ja, gud ja. Så satan da. Ja, der har lige et eller andet i øjet her, kan man. Jakob, vi har jo nogle ting, vi skal smage. Ja. Det er smagsdag i dag. Har du og vil du fortælle lidt om, hvad du har fundet? Men det er jo en Milky Way croissant. Milky Way croissant. Og så er der en hotdog ved den anden side døren. Og det er en hund. Men det er en Milky Way croissant. Ej, der er mange, der faktisk har kaffe med at hygge sig. Ja, hunden, jeg ved ikke. Men den ser jo sådan ud. Ja. Og den er ikke lavet i Frankrig, fordi det er ikke en fransk croissant. Det er ikke en fransk croissant. Men det er nok, er vi tæt på. Er vi tæt på, det er en fransk croissant? Så ikke, ved du hvad, skal vi ikke bare sige, at den er fransk? Jeg ved det ikke. Den er fra sådan der. Ja. Pause. Det man gør, man bider til den. Man bider bare på den, ikke? Bider til bolden. Så er der en lille Milky Way chokolade i. Så er der så et problem, fordi man skal også spise langt ind i den. Det var ikke langt. Har du ikke noget der? Nej, det var tag bare... lige hurtigt bid mere. Ja. Er den der? Ej, der tog du det hele. Der tog jeg så til gengæld det hele. Nå. Ja, der er sparet lidt på Milky Way. Ja, men prøv at høre. Det er en god kage. Ja. Det nærmer sig en kage. Og det er mere en kage, ikke? Hvad var det? Der var noget, der gemte sig. Og den er jo god til sådan en strandtur, sådan en her. Ja, den er god. Lige til... sådan en lille strandhapper. Man har børnene med, de vil gå sukkerkold. Ja. Vupti. Afsted, ikke? Så siger du bare, mor har bagt en lille kage. Nej. Det er lige meget, at mor har lagt den i en pose, ikke? Så sig til de her børn, jeg har lagt den. Det kan du altså gøre med en 1-årig, det kan du ikke gøre med en 2-3-årig. De har luret den. Han er ekspert. Ja. Og det er han. Ja. De er snu. Ja, det er det. Og kan du lide den? Ja, men hvad vildt? Den kan et eller andet, ikke? Det kan noget. Man kan et eller andet. Det kan noget. Ja. Ja. Faktisk, nu siger det med børn og snyde og sådan noget, ikke? På et tidspunkt så de der, man kunne købe i supermarkedet, pizza.
Man kan købe i supermarkedet. Jeg vil mine børn ikke spise, fordi de vil da have dem på pizzamanden. Så du havde taget en pizzabakke, en rigtig pizzabakke? Jeg kørte ned til Europa-købmanden i Hillerød, og købte sådan en bjergfuld pizzaæsker. Og så hver gang vi fik den der, så vi fik de der købe nogen der, eller de der frost nogen, så røg det i en æske, og så åd de dem. Det er løgn. Så børn er jo søde. Børn er jo søde, og dejligt nemme, og meget... Så du snød dine børn lige der? Ja. Det må man godt. Min mor gjorde det og nu ved I alle sammen. Min mor gjorde det med grøntsager. Nå. Blindede hun, og så proppede dem i. Nej. Og hvad kom det så i? Og kødsovs og sådan noget. Jeg kan jo ikke fordrage mig, så er der som overhovedet. Er det det? Nej, tomater. Nej. Der er tomater og kødsovs, er det ikke? Det er noget andet. Ja. Men det der, du ved sådan... Det er sådan en rigtig tomat, du ved. Hvorfor er den hård udenpå? Med kød og med kød. Og hvorfor er den hård udenpå og blød indeni? Jeg kan ikke forstå det. Nej. Og hvad laver de der kerner ind i det? Jeg forstår det ikke. Jeg har ikke investeret de der kerner ind i sådan en. Hvorfor sidder vi og taler om tomater lige nu? Nej, det var... Veststranden er skudt lidt. Vi starter ikke med Veststranden. Jeg synes problemet lidt med Veststranden. Veststranden er jo en dejlig sted. Der er for mange sten. Ja. Det er en stenstrand. Ja, det er faktisk en stenstrand. Ja, skræk. Så vil jeg hellere køre til Kinaj Øststrand. Der er sand. Det var der i hvert fald en gang. Er det det, der hedder Strandbakkerne? Det er ude på Strandbakkerne, lige præcis. Men så har du sand alle steder. Ja, det er det. Så men altså, det her er jo fint, hvis man bare skal ned og dyppe tæerne. Eller... Der er faktisk en rigtig fin badebro. Altså, det er der, og man kan sige... Jeg tror faktisk, der er sand derude. Og man kan sige... Bladet. Den bliver lavet. Fladet er blåt, og det betyder... Er det ikke noget med, at man godt må komme i vandet? Nej, det er fordi, den er ren. Det er det der EU-flag. Det betyder, at stranden er ren, og den er badevenlig. Normalt så skal der jo være de der flag, røde og grønne flag. Men lige nu tror jeg ikke, der er nogen badehus her. Er det? De er vist ikke mødt endnu. Nej, ved du hvad, de holder stadig ferie. De er stadig vinterferie. Kommer først om 14 dage eller sådan noget. Ja, det er det. Og buledoktoren. Nå. Jeg var nødt til at der var nogle buler og nogle bukser. Buledoktoren? Det stod der på bilen. Kan man kraftedeme ikke kalde en bil? Undskyld, jeg bander. Men jeg synes, det er lidt... Jeg tror, det er firmaet, der retter buler ud på biler. Det har jeg lidt på fornemmelsen. Eller sådan noget gris. Ja, det kan forhåbentlig ikke være dine bukser. Vi gik jo så i tomater og kæft, vi kommer langt rundt i det afsnit. Men det er jo ligesom en agurk, den er jo 80% vand. Ja. Det er jo underligt. Mm. Det er jo hvorfor skal man æde den? Det ved jeg da ikke. Det kan der gange for mange. Skide på, det er jo vand. Det er skide godt til at lade tzatziki, når man må i græn. Ja. Den er god. Sådan rigtig tzatziki. Så rigtig græsk, rigtig lavet tzatziki. Det er altså jeg har sindssygt. Nå, sådan. Jeg har da været i Roma. I hvad for noget? Rom. I Rom? Det er ikke Grækenland. Nej, det var også det, jeg sagde. Grækenland. Det er Athen og Kos og Rhodos og Kreta og... Ja, Kreta har jeg været på. Nå, så har du været Grækenland. Jeg har fået Uso. Ufo? Ja, det er en restaurant i København, der hedder Ufo, ikke? Uso. Ja, Uso? Ja. Ej, kan du godt lide det? Er det der stærke Kan du godt lide det? Nej. Skal man proppe lidt vand i og noget? Det er der ikke mig, det kan jeg love dig for. Men der er statiki deroppe også på Kreta. Ja, men det er nemlig, det var nemlig godt. Var du så også til græsk aften? Nej. Hvor de dansker i Sorba. Nej, solbær har jeg ikke prøvet at danse i, men... Sorba-dans. Nå, ikke solbær. Nej, Sorba hedder det. Nå. Jamen, solbær har jeg ikke prøvet at danse i. Nej, Solbær har jeg heller ikke. Det kunne være, at vi skulle prøve. Ja, det kan være, at vi skulle lave et afsnit for Grækenland. Jeg har ikke sagt noget med årstal, vi så skal jeg da til at spare op i hvert fald. Ja, det er det. Men det er noget helt andet. Ej, det tror jeg ikke, vi skal lave. Det kan da godt være, men der er ikke nogen, der siger, hvad årstal det bliver. Nej, det er fint. Jamen, det er fint, du siger det. Ja. Men altså, har I med skønt hernede? Kom ned og opleve Veststranden. Altså, det er jo fuldstændig magisk. Og alt er godt, når solen skinner. Altså, jeg synes faktisk, det er en hyggelig strand. Det er en hyggelig strand. 100%. Det er hyggeligt. Og det der er fordelen ved den her, det er, at den er meget, meget nem at komme til. Og der er mange, der kører herned. Ja. Altså, der er rigtig mange, der kører ned, ikke? Ja. Det er nemt at komme herned, det er nemt at komme hertil, og især når det så er så godt vejr, som det er. Ja. Men fordi den der ude på Øststranden er også fin, men der skal du gå et stykke vej for at komme ned. Ja, den her, den er bedre, ikke? Ja, den er meget nemmere at komme til. Hvis man lige hurtigt svinger på stranden og... Hvor var det? Ja, også det.
Også det. Ved I hvad, vi er nødt til at runde af, kan jeg sige, på, på tiden, fordi det løber af med det går ikke, vi laver de der 1800 videoer, eller på 87 minutter. Det kan vi gøre en anden dag, hvor vi laver et eller andet projekt. Og høre, det var som altid rigtig hyggeligt at se jer. Kan I have en fantastisk dag? Ja. 17, 18, 19, 20, det ved vi ikke. Det kommer. Ja, det vi skriver på, hvordan jeg tror, det er nummer 17, jeg er ikke sikker. Kan I have en fantastisk dag? Hej sådan, Robson. Hej med.